Jeg har lige fået en mail fra YouTube, som siger, at nu kommer der oversættelser på mine videoer. Og jeg ved ikke, om det betyder, at det, jeg siger, bliver oversat til et andet sprog, eller om det betyder noget med undertekster, eller hvad det er. Men nu har jeg lige lavet en video, der handlede om det med at bare kaste sig ud i ting. Gå efter det, du drømmer om. Gå efter det, som du er passioneret omkring. Og giv dig selv lov til bare at fejle og være uperfekt. Fordi det er noget, der fylder for mig selv i forhold til den her kanal. Fordi jeg har været i tvivl om for det første, om jeg skulle lave det på dansk eller på engelsk. Jeg føler, at på engelsk, der er der ligesom flere mennesker, som kan få glæde af videoerne. Men på dansk, der kan jeg bedre udtrykke mig på en måde, som er naturlig for mig, og hvor jeg ikke sådan skal tænke for meget. Fordi når man taler på et andet sprog, end hvad ens modersmål er, så skal du ikke kun tænke over det, du siger, men du skal også tænke over at sige det, hvis det giver mening. Så nu prøver jeg at lave en video på dansk, simpelthen, fordi at så kan jeg i hvert fald teste og se. Og det kan jeg også godt. Jeg ved, der er i hvert fald nogle danskere, der også ser mine videoer, så ja. Så hvad handler den her video om? Det er et godt spørgsmål. Jeg vidste bare, at jeg ville lave en video på dansk, og ja, i stedet for at prøve at lede efter noget, så kan jeg lige så godt tale ind i det, som jeg mærker i dag, som er det at leve med sårbarhed, eller særlig sårbarhed, særlig sensitivitet. Hvad hedder det? At være særlig sensitiv. Fordi at nu lever jeg selv med særlig sensitivitet, men jeg lever også med traumer, og det er som om de to ting forstærker hinanden. Så hvis du er født med den sensitivitet og den evne til at sanse rigtig, rigtig meget, og være ligesom en svamp, der bare suger alt til dig, og du så bliver udsat for noget, som er skadeligt, så er du også i gang med at suge alt det til dig. Så jeg tror, at jeg i hvert fald selv er i en proces med at mærke, hvad er mit, og hvad er den andens. Og jeg ved godt fra erfaring, at når man er blevet traumatiseret, når man er blevet svigtet, når man er blevet udsat for overgreb og sådan nogle ting, så er det ikke nok bare at sige, nå, men det er dem. Det er dem, der har gjort noget skadeligt. Her er der en person, der har været udsat for noget selv, og de har gjort nogle skadelige ting mod mig. Det er ikke nok bare at lægge den smerte tilbage på den person, der har gjort det. Det kan godt være en del af det at hjælpe ens healingsproces ved at sige, at det var deres lort. Men nu er det så også blevet mit lort. Fordi grunden til, at det er blevet traume, er fordi, at det påvirkede mig. Grunden til, at det bliver et traume, er fordi, at der sker nogle ting, som overvælder dit nervesystem, og efterfølgende bliver dit nervesystem så ikke reguleret. Du kommer ikke tilbage til tilstanden før traumet. Du kommer ikke tilbage. Du bliver ikke omfavnet i det. Så det er sådan, man skelner imellem, hvornår noget er traumatisk, og hvornår noget ikke er traumatisk. Fordi to forskellige personer kan have den samme oplevelse, kan være udsat for helt samme overgreb. Men den ene person kan stå bagefter og være helt alene i det. Og der er måske folk, der siger, at det skete ikke, eller du overreagerer, eller whatever. Og med den anden person kan de være omringet af mennesker, som favner den smerte, og hjælper mennesket igennem den svære periode, eller igennem det overgreb, der er sket. Og det er også, men det er en svær situation, fordi det også er, et traume er ikke bare en dårlig oplevelse. Det er ikke kun noget, der går ind og ligesom overvælder dit nervesystem og det fysiske i din krop. Det handler ikke kun om rent fysisk at komme tilbage til en reguleret tilstand. Men det er jo også det psykiske i, at det lærer dig at tænke på en bestemt måde omkring dig selv. Det lærer dig, det påvirker din identitet, det påvirker
dit selvværd, din selvfølelse. Fordi hvis nogen gør noget ondt ved dig, uanset hvad deres intention har været, så sender det et signal til dig om, at jeg er ikke noget værd. Jeg hører ikke til. Jeg fortjener ikke at være her. Jeg fortjener ikke gode ting. Jeg er forkert. Altså ofte er det sådan, enten at jeg er forkert, eller jeg er ikke noget værd. Der er noget galt med mig, eller jeg betyder ikke noget. Det er sådan de to. Ja. Og hvor var det, jeg ville hen med det? Men det er ligesom for at sige, den samme oplevelse kan være traumatiserende for en, og kan være bare en dårlig oplevelse for en anden. Det er et traume, fordi det ikke bliver mødt efterfølgende, fordi der ikke er nogen, der griber vedkommende efterfølgende. Og jeg tror også, at nu kan man sige, der findes jo mange forskellige slags traumer. Du kan jo være et traume, der handler om, at du har været ude for en eller anden ulykke, altså hvor det ligesom er et eller andet fysisk, der er sket. Men det kan stadig påvirke dig rent mentalt. Men det, som jeg synes er mest interessant at tale om, det er de her traumer, som involverer andre mennesker. Og udviklingstraumer, når du bliver traumatiseret som barn, imens du er i gang med at udvikle dig. Du er i en barneudvikling, i barnets udvikling. Du er i gang med at ligesom danne din selvfølelse. Din hjerne er i gang med at ligesom udvikle sig. Og så sker der noget meget, meget, meget voldsomt. Altså ekstrem stress på ens system, som påvirker, altså ligesom på en måde sætter sig fast, der gør, at man ikke så kan udvikle sig naturligt, eller som man normalt vil udvikle sig, fordi at normalt så skal man ligesom ikke skades. Det er ligesom, det er det, der er meningen. Det er ligesom det meningen, du skal elskes, du skal spejles, du skal føle dig tryg. Så hvis du mærker det modsatte af det, så er det noget, der går ind og forstyrrer din udvikling, og forstyrrer den selvfølelse, du har været i gang med at udvikle og opbygge. Så det er ligesom om, at du i udviklingstraumer, barndomstraumer og traumer, der relaterer sig til mennesker, at det er dit fundament, der påvirkes. Det er også derfor, vi snakker om det med, at hvis du har kompleks PTSD, så er der ligesom ikke noget at vende tilbage til. Fordi der har ikke rigtig været nogen tilstand, hvor du har været totalt tryg og elsket. Fordi du nok, siden du blev født, har været udsat for traumatiske ting. Især hvis det er dine forældre, eller de mennesker, der skulle passe på dig, som har gjort de ting. Hvorimod hvis du har PTSD, hvis du har altså en tryg opvækst, og så senere i livet bliver udsat for noget, men så er der et eller andet minde, rent mentalt eller fysisk, omkring, hvordan det føltes at være dig, uden de traumer. Og det er det, jeg synes er interessant. Og så også det her med, at som menneske, der har vi brug for andre mennesker. Som menneske har vi brug for andre at spejle os i. Vi har brug for andre til at fortælle os, hvem vi er. Ikke fordi, at de bestemmer, hvem vi er, men fordi, at vi opdager, hvem vi er, igennem andre mennesker. Igennem andre menneskers blikke, igennem andre menneskers kropssprog, igennem relationer. I alle de her tilknytninger, vi har, der er vi i gang med at danne den følelsen af, hvem vi er. Så hvis man bliver mødt med, eller hvis man ikke bliver mødt, hvis man ikke bliver spejlet, hvis man bliver mødt med had, hvis man bliver mødt med mobning, enten fra ens forældre eller fra andre børn, hvis man bliver mødt med modstand og ligesom udskamning og had, jamen så er det jo klart, at den selvfølelse, man får, er præget af det. Og jeg har nok altid tænkt, at den komplekse PTSD og de traumer, det nok altid vil følge mig på en eller anden måde, fordi det har altid været der. Jeg har ikke noget minde om at have det godt som barn. Der har måske været nogle små øjeblikke, hvor der havde jeg det egentlig meget godt. Men meget af det har egentlig været på baggrund af,
at jeg har kunne dissociere, jeg kunne lukke ned for alt det, der gjorde ondt. Og så kunne jeg egentlig have det fint nok, men nedenunder overfladen, der havde jeg det ikke godt. Så for mig at se, når jeg tænker på healing, og ja, det at heale for kompleks PTSD, det er både noget med at finde tilbage til en levende tilstand, fordi kompleks PTSD er rigtig meget mere, at man dissocierer. Og jeg har dissocieret i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Og det gør også, at du så også vil mærke dine behov, mærke dine grænser. Det kan også gøre, at du så bliver udsat for flere traumer, fordi du ikke kan mærke, hvad dine grænser er, hvad dine behov er. Så nummer 1 føler jeg sådan, at begynde at mærke en eller anden form for tryghed i sig selv, sådan så man er i stand til at lade den dissociering ligesom fade væk. Fordi du dissocierer, fordi det er ulideligt at være dig. Så hvis du bare tvinger dig selv til ikke at dissociere, så kan det måske godt være meget overvældende at være dig. Men hvis du begynder at få nogle gode sansninger med at være dig og være i verden, så kan du begynde at ligesom mærke, at den dissociering også forsvinder. Det har det i hvert fald, sådan har det i hvert fald været for mig. Få nogle gode sansninger og nogle oplevelser af at føle sig tryg og føle sig elsket. Også selv hvis det så kun er dig selv, der kan give dig den følelse af at være elsket og være tryg. Det er også virkelig, virkelig betydningsfuldt. Så det er noget med at komme i live i virkeligheden. Og noget jeg også har tænkt over mange gange, det er det her med, at hele traumer, det er at lære at blive menneske. For det som jeg har snakket om før, det er at lære at mærke, at du har behov, at du har grænser. Det er at komme i kontakt med dine sansninger. Og også at komme i kontakt med dine følelser. Mærk dine følelser, fordi dissociering er også at lukke ned for ens følelsesliv. Og så også det her med at mærke sin krop. Altså at du er kropslig, du er et menneske, du er ikke bare en sjæl. Du er ikke bare et sind, som er ikke fysisk. Så i hvert fald det her med at komme i live og få gode kropslige og mentale sansninger af, at det er rart at være mig. Det synes jeg i hvert fald er rigtig vigtigt. At mærke, at det er rart at være dig, og så selvfølgelig at lære at kunne mærke de her følelser, og lære at udtrykke de følelser, og være i et rum, eller have en relation, om det så er en terapeut, eller en ven, eller et eller andet, som er i stand til at rumme den du er, rumme dine følelser, uden at fikse det, og uden at sige noget til det. Og lære at tage plads i verden, og det er også en del af det, fordi når du kommer mere i live, og du begynder at lukke mindre og mindre ned for dig selv, så begynder du også at mærke, at jamen, der er en person her, som jeg har været nødt til at lukke ned for. Du har skulle lukke ned for alt det, der gjorde ondt, men du har også skulle lukke ned for alt det, der føltes godt. Så jeg tror, det er rigtig meget med det, at ligesom mærke, men der er en person her, der er et menneske her, der er et liv her, som indeholder så mange dejlige ting, men også så mange smertefulde ting. Og det er begge de ting, som jeg tror er vigtigt at ligesom have fokus på i den healingsproces. Fordi det er ikke kun bare, at nu skal du bare lære at blive tryg og bare elske dig selv, men det er også at give dig selv lov til at mærke alt det, du ikke fik lov til at mærke som barn. Alle de gange, hvor at det ikke var trygt for eksempel at græde, eller det ikke var trygt at udtrykke dine følelser på nogen måde, eller udtrykke grænser eller behov, og faktisk kunne give plads til det og tage imod det. Sådan det der med, at du kan tage imod dig selv og vise dig selv empati, det er guld værd. Og der er rigtig meget af det, der er kropsligt. Altså, man kan godt komme ind i noget i det psykiske og det følelsesmæssige igen og igen og igen og igen, hvor du ligesom giver dig selv lov til for eksempel at græde, giver dig selv lov til at mærke den her dybe sorg over at have mistet din barndom, over at skulle være så bange i så mange år, og over ikke at være blevet elsket, sådan som du fortjente det. Og så tror jeg også, at hvor var det, jeg kom fra?
at mærke alle de her sådan, psykiske ting, følelsesmæssige ting, men også at mærke det kropslige, mærke det rent kropsligt, mærke de følelser rent kropsligt. Fordi det sidder i nervesystemet. Nervesystemet er ligesom parkeret i en eller anden sådan stresstilstand. Som om at alle de her følelser, der aldrig har fået lov til at blive udtrykt, alle de følelser, der er forbundet med de traumatiske ting, der er sket. Det er ligesom om det sådan har gjort, at systemet bare sidder fast i sådan en anspændt tilstand. Så hvis du har, barndomstraume eller kompleks PTSD, så kender du måske den der følelse af hele tiden at føle, at der er fare rundt om hjørnet. Og selv hvis du godt ved, at der er ikke fare på færre, men der er sådan en følelse af hele tiden at være på vagt. Og det er altså nervesystemet, der ligesom siger, at du skal være på vagt, fordi du kan ikke være tryg. Også selv hvis du er voksen, og du er ude af de traumatiske situationer, du har været i. Og det er også det, man siger, at de traumatiske oplevelser, det er jo ikke så meget det der sker, men det er jo den reaktion på det. Det er den manglende, der både er en manglende spejling for andre mennesker. Der har ikke været en person, der er kommet ind fra siden og har grebet dig i den situation og har sagt, det var ikke din skyld, det der. Det er ligesom det ene af det. Og så er der også det, at der er et ekstra lag af det. For eksempel, lad os nu sige, at du er blevet slået. Det i sig selv at blive slået, det er jo meget, meget, meget voldsomt. Rent kropsligt og også mentalt. Det sender jo et signal om, at jeg er ikke noget værd, eller jeg er forkert. Men så er der så også, når du reagerer på det, lad os sige, at du så græder, fordi du bliver slået, og du så igen enten bliver slået, eller får at vide, hold din kæft, eller lad med at græde, eller whatever det nu er. Så der er konstant det ene lag på det andet lag på det tredje lag. Det er nærmest sådan det er bare sådan en ond cirkel, hvor du egentlig aldrig kommer fri af det som barn. Du er konstant i det, for du bliver ikke mødt, som du er. Du bliver heller ikke mødt, når du reagerer på nogle voldsomme situationer. Og det er også derfor, vi så til sidst lærer at lukke helt ned. Fordi, jamen, jeg må ikke være her bare som mig. Jeg må heller ikke være her, hvis jeg har følelser. Enten bare følelser, der kommer, eller som reaktion på den vold, eller på det svigt. Så til sidst så lærer man jo, okay, så må jeg jo lukke ned for mig selv. Og så er der et andet lag af de her traumatiske oplevelser, som er den skam, der sætter sig i en. Den følelse af at være så forkert, være så værdiløs. Fordi når mennesker omkring dig, som skulle passe på dig, når mennesker omkring dig, som egentlig bare skulle lade dig være, de skader dig, så igen, så sender det et signal om, at der må være noget galt med en, man må være forkert. Og ja, det giver en følelse af skam, det giver også en følelse af skyld, fordi at som barn tænker man, hvad har jeg gjort? Hvad har jeg mon gjort? Og måske man også oplever, at man får at vide, at det er ens egen skyld, at man har det, som man har det. Det er ens egen skyld, at man græder. Det er ens egen skyld, at man bliver vred, eller hvad det nu end måtte være. Men i virkeligheden så er det bare, fordi man reagerer på de forfærdelige ting, der sker. Og den skyld og skam, altså skyld, skam, sorg, frygt, det er sådan the main things, når jeg lige sådan tænker over, hvordan det er at leve med kompleks PTSD. Og så selvfølgelig dissociering, som er det, der er til for, at vi ikke skal mærke skyld, skam, frygt, sorg. Så lige så snart der kommer mere tryghed, mere afstemning, en større følelse af kærlighed over for dig selv, så kan den dissociering begynde at ligesom fade væk, og så begynder du at mærke alle de her følelser, og alle de her forfærdelige ting, der er sket. Så du sikkert allerede godt kan mærke, men det kommer endnu mere op til overfladen. Og i takt med, at du skaber endnu større rum
for at føle alle de her ting, og få altså endnu større rum til at være den, du er, så kommer alt det her op til overfladen. Og det er en meget, meget, meget intenst arbejde. Det er meget, meget, ja, jeg vil næsten sige umenneskeligt i virkeligheden. Fordi det er umenneskeligt. Altså, at blive udsat for de ting er umenneskeligt, så at skulle gennemleve det igen på en måde, det er jo lige så umenneskeligt. Det føles jo næsten som endnu et traume. Så det er virkelig, virkelig, virkelig vigtigt at være klar til det, og ikke at forcere nogle ting. Det er nok noget af det aller vigtigste, jeg har lært, det er ikke at forcere nogle ting. Men at øve mig i at give plads til det, give mig selv empati, være blid ved mig selv, være sød ved mig selv. Og selv når det er, at jeg mærker, at jeg bliver hård ved mig selv, og dømmer mig selv, og alle de her ting, så stadigvæk bringe den her accept ind i det, i stedet for at sige, lad være med at være hård ved dig selv. For det er jo bare igen at være hård ved mig selv. Så faktisk prøv at forstå, at der er en grund til, at du bliver hård ved dig selv. Altså sige til mig selv, ja, det kan jeg godt forstå. Jeg kan godt forstå, at du bliver hård ved dig selv. For det er det, du har lært fra barns ben. Så det er også noget med at lære at blive den forældre, som man ikke havde. Eller blive den voksne, som man ikke havde som barn. Og kunne omfavne det barn, som lige nu føler en masse ting, som er meget voldsomme. Og ja, jeg synes også, det er vigtigt at sige, at jeg har altid troet, at det ikke var muligt at få det bedre. Og det vil jeg sige, at det kan jeg godt pakke helt væk. Fordi det er muligt at få det bedre. Bare de sidste 5 år, der har jeg set en kæmpe forandring i, hvordan jeg har det. Og nu er jeg også begyndt at forstå det her med, at jamen, der er ligesom kompleks PTSD, der er traumerne, og hele den reaktion, alle de reaktioner på traumerne, alle de følelser her. Og så er der ligesom min særlige sensitivitet, eller min evne til at sanse rigtig, rigtig, rigtig meget, som bliver ved med at være der, fordi det er sådan, jeg er født. Og jeg har nok troet, at jeg var særligt sensitiv på grund af, at jeg var traumatiseret. Men nu begynder jeg at se, at det faktisk er 2 forskellige ting. Og i takt med, at jeg healer mere, og i takt med, at jeg omfavner min særlige sensitivitet, så kan jeg også bedre se nu, okay, men de her reaktioner, jeg har efter de traumer, og alle de symptomer, jeg har, er faktisk blevet bedre. Min sensitivitet er der stadigvæk, men det begynder at blive mere neutralt at være særlig sensitiv, frem for at altså, det er meget, hvis du har en masse voldsomme følelser, og du samtidig mærker rigtig, rigtig, rigtig meget, så bliver jo alle de her følelser jo på en måde forstærket. Og så kan det føles som om, at det er den særlige sensitivitet, som er forkert. Men det eneste, der er forkert, det er jo, at der er nogen, der har skadet dig. Det er jo det eneste, der er forkert. Den måde, du reagerer på, det du føler er ikke forkert. Din særlige sensitivitet er ikke forkert. Og det er muligt at få det bedre. Og dermed ikke sagt, at det er nemt, og dermed ikke sagt, at der ikke vil være dyk eller svære perioder. Det vil der stadigvæk være, tror jeg. Men det er muligt at få det bedre. Og som der var en, der sagde på Instagram for noget tid siden, at måske er målet ikke at blive lykkelig, eller blive glad, men måske er målet mere at nå en eller anden form for fred. En fredfyldthed over for, hvem man er, og det man har været igennem, og det man føler. Så ja, jeg tror det betyder meget, den måde man ser det på. Og det kan faktisk også være meget healende. Så ja, det var min lille danske video. Så det er spændende at finde ud af, om der er nogen, om det kun er danskere, der kan forstå den her video, eller om der også er andre, der kan forstå det. Og jeg må sige, jeg føler mig mere fri, når jeg kan tale på dansk. Så vi må se, om jeg bliver ved med at lave danske videoer. Fordi, ja, hvis det fungerer, så vil det jo være fantastisk. Og ja, tak for at se videoen. Og pas godt på dig selv.